Uoverensstemmelse. Vi er uenige og vil ikke det samme. Det er din tur til at vaske op. Problemet bliver personligt. Den anden er problemet. Der opstår negative følelser. Den sårede part reagerer med forsvar. Man mistænker den anden og tvivler på den andens motiv. Det er altid mig, der skal vaske op. Du hjælper mig aldrig. Det er din skyld, at jeg ikke når at se Topmodel i fjernsynet. Problemet vokser. Nye problemer bliver inddraget, og gamle sager tages op. Du vasker aldrig op. Du bidrager aldrig med noget. Du vil heller ikke hjælpe Søren i går med trappevasken. Man opgiver samtale. Kommunikation bliver mere upræcis og følelsesladet. Man kommunikerer ikke med hinanden, men om hinanden. For eksempel ved at bagtale. Jeg gider ikke snakke med en, der er så tarvelig og dum. Han forstår det alligevel ikke. Fjendebilleder. Det oprindelige problem er glemt. De to parter er modpoler, de gode og de onde. Man danner alliancer med andre. Sådan nogen som ham gider vi ikke være sammen med, vel? Åbenlys fjendtlighed. Man ønsker, at den anden må fejle. Man vil gøre den anden ondt. Jeg kan ikke holde ud og se på ham. Givet han var død eller flyttet. Jeg kunne smadre ham. Polarisering og adskillelse. De to parter kan og vil ikke være sammen i samme rum, hvilket resulterer i geografisk adskillelse, skilsmisse osv. Der er ikke plads til os begge. Det er ham eller mig. Hvis han ikke skrider, så gør jeg. Denne by er ikke stor nok til os begge.